Kaffe kunne jeg godt have. Ja. Der er masser af plads, ja. Så er hængkampen her. Det er så mig. Nej. Har du godt i farven? Ja. Du prøver vores taktik. Ja, det skal det ikke. Hvad? Er vi lige? Okay, ja, det er godt, det lige... På hjørnet, der. Jeg ved, hvor de har det. Med Remina Wiener, der er mange. Ja. Altså, der skal laves mange mål i dag, drenge. Ja, der skal hentes målscorer ind der, ikke? Det er der, hvor de starter. De skal hente RB nu, ikke? Kom nu, mød den! Åh, nej! Ja! Kom igen, KFM! Kom igen! Drenge, kom op på mærkerne! Ja, det var det godt. Hvor er det lavet 15 mål i stedet for 14? Han håber, han kom frem, så han kunne score nogle mål, og det gik det hele dagen, og så i hvert fald han leverer det inde. Hold nu, pas! Det synes jeg, det er været gode, når vi kommer derud og kommer derud og endte lige væk. Den allerførste gang. Mød den! Falsing, ind og mød den bold hele tiden. Han havde lige spottet mig. Ja. Var det ikke godt reddet? Jo. Pas ham. Yeah.
Falsing. Fri, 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 fri. Ah, det er ellers fint. Kom nu, prøv at op på mærkerne nu. Nå, tæt på. Nej, en sideskift. Ej. Hvorfor skal han ramme den stolpe hver gang, mand? Hans. Godt arbejde, Kåre. Nu fortsætter vi.
Nej. Og vi finder vores pladser. Kom nu hjælp, kom nu op på værkerne. Hvad lader sig den? Markus. Kom, bliv ved, Jonas. Laurits, frem og læg. Frem og pres. Han skal ikke lov til at stå fri. Godt arbejde. Jamen. Kom, vi fortsætter. Kom nu op på midtbanen og hjælpe. Yes, arbejde. Flot. Ja, godt arbejde. Gå din sand. Ja. Siger du ikke det inde i mikrofonen? Jeg siger kun noget, når han rammer den der stolpe dernede. Det plejer han. Han plejer altid at ramme den skide stolpe. Kom, kom lige bare. Kom. Vi sidder tæt nu, KFM. Victor, tæt. Ikke. Det igen, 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 kom. Sådan. Godt. Valsing, se nu, hvilken side du ligger bolden på. Og du ligger den bag ved ham, kan ikke få den jo. Godt, Rune. Udmærket. Sådan. Og så ind over. Amin! Amin!
Nej, det bliver ikke det dejlige råd, dejlige arbejde. Falsing, altså mere flere afleverer jeg godt. Ja. Har du drejet lige vågne fra starten af nu? Fødder den ned på gulvet! Ja, det er jo. Drenge, nu. Hjørnespark kombination. Kom nu, hurtigt. Victor Fitzsivert. Ja, den har vi skåret på nogle gange. Det har vi. Ja, det var til Jørgen, mand. Ja. Nu må vi se lidt af, hvad det er, den her kamp allerede. Ej, det er ikke så tit, man lige ser. Nej. Sjældent kombination. Jamen, jeg ved simpelthen, sådan et målfelt, der er altså så ujævnt, så det er jo bare lige, den hopper lidt. Ja, det er
Vi klar med hovedet derinde på, for dem? Åh, så kom. Ja. Åh, så. Er det for langt at lave? Ja, det var ellers fint. Sådan. Sådan der. Og så dreng. Åh, det er godt spillet. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Nej, nej, nej. Og hjørne. Du kender vinden. Det er aldrig bag at stolpe, så andre hver gang. Nej, det er ikke så tit. Næsten hver gang. Flot. Jamen, der er... Kom tilbage. Rune, kig bag dig. Rune, bag dig. Rune, bag dig. Godt, Victor. Svær. Kom igen, Victor. Ellers er langs jorden. Det er flot lavet. Godt set. Victor, hold den ned på gulvet. Ja,
Er noget ind, Sebastian? Kom nu! Eller ind. Det er bare det led, når jeg skal med løbe ud. Videre ud, videre ud, videre ud. Alle ind. Godt forsøgspil. Sejler rundt. Hver dag fest. Nå, okay, ja. Er det ikke sådan? Når du ser din mand, eller hvad? Det gør jeg faktisk godt, ham der syvende forsvaret der. Selvom det ikke var helt rent det der, men det var meget